Den indflydelse, det har haft først og fremmest selvfølgelig på vores angriber, har været altså helt vild. Og som også har gjort, at da jeg også ligesom bliver spurgt meget ligesom sagt, jamen okay, jamen, så synes jeg også, vi skal gøre det, fordi at i bund og grund, så gør vi jo rigtig mange ting for at vinde så mange fodboldkampe som overhovedet muligt. Og hvis det så i det her tilfælde har betydet stor betydning, at man skifter fra stribe til prikker, jamen så er det bare om at få det gjort. Og folk, der kender mig, ved jo også godt, at jeg er jo ikke den, der løber på de første og de hurtigste og nyeste trend. Men altså, det her New Soccer Magazine med deres undersøgelser omkring, at det skulle have en positiv effekt på målscoring, har jeg jo sådan været meget sådan, skal vi sige, lidt spørgende omkring, om det nu også kunne have sin rigtighed. Men må så erkende, at jeg lod mig overtale også til, at vi fik prøvet det af her. Altså, man prøver det, i bund og grund prøver man ligesom at kigge på, hvordan man ledes, hvilken indflydelse har det på dem, ikke også? Og som er lidt skeptisk fra start af, men altså, må sige, den effektivitet og deres evne til at både ramme målet og selvfølgelig også først og fremmest få scoret, har været så overvældende, at der ikke har været tvivl om det i mit sind, om at det er ligesom den eneste rigtige eller forklaring på, hvorfor lige pludselig, at de har vist så stor effektivitet omkring det. Jeg tror også, vores målmænd har haft deres problemer med det. Og det er først frem selvfølgelig for angriberen, men selv på, kan man sige, på nogle af vores midterforsvarer, som ikke er vant til at score meget, jamen der har også været en meget positiv effekt på dem. Det er jo også noget, som vi bliver nødt til at ligesom at tage ind i det, fordi de har haft så stor effektivitet. Det er heller ikke noget, at vores målmænd, vi skyder dem sønder sammen, så kan man sige, indimellem må vi også begynde at overveje lidt, hvor meget vi skal sparke mål, fordi at i hvert fald, når vi har de prikket trøje på, fordi at det gælder også om, at de har en vis selvtillid, og der er heller ikke noget, vi sparker dem i seng, og det har virkelig været overvældende, hvor mange mål, der er blevet scoret. Og så til det helt store spørgsmål, mange fans i dag vil jo sikkert spørge sig selv, hvad i alverden sker der, vi har spillet stribet altid, vi har altid været stribet OB, og nu prikker, hvad vil du sige til fanser? Jamen det, altså, jeg har enorm forståelse på det, for, kan man sige, den følelsesmæssige side af det, men der er ingen tvivl om, at vi alle sammen arbejder jo vel i den retning, at gøre det bedst muligt for OB, og det bedst muligt for OB, det er at få de bedst mulige sportslige resultater, og dermed så håber vi også på, at de har en stor forståelse for det, og ved også godt, at det kræver lidt tilvænning. Kampen på søndag mod Randers er jo også ligesom første kamp, hvor vi stiller op i de prikker her. Du regner vel også med at se en klar effekt i den kamp med de nye trøjer? Ja, fordi ellers var der heller ikke noget formål med at få spillet med dem og lave det her skifte. Så er der ingen tvivl om, at vi forventer, eller klart, selvom vi har scoret en hel del mål, også med de stribe i denne sæson, at vores scoringssnit det også kommer til at gå op og allerede starte på søndag.